Historien om storken er meget interessant, fordi det jo var en historie, som Karen Blixen og hendes søsken fortalte og tegnede for hinanden som børn på Rungstedlund. Det er ikke dem, der har opfundet historien. Jeg har blandt andet hørt fra en amerikansk kvinde, at den allerede for 150 år siden var populær i USA. Og den handler jo om en mand, der skal så frygtelig mange trængsler igennem, og han forstår ikke, hvad det hele drejer sig om, men han hænger i og holder ud, og da det hele så er overstået, så kan han se, at hans livsbane, det var aftegningen af en stork. Og fordi han holdt ud, så fik han også sin belønning. Han fik en indsigt i, hvordan hans liv så ud. Og Karen Blixen havde jo mange problemer og i sit personlige liv, og det hendes tilværelse hang i laser, men hun holdt ud, og hun fik også sin belønning. Til sidst gav det mening. Og sådan har vi alle sammen en stork eller noget helt andet. Historien om storken er jo med i den afrikanske farm, hvor den hedder Livets Veje. Og den dukker op i rigtig mange tilfælde, hvor hun forholder sig til, at nogle begivenheder indtræffer, som vi ikke helt forstår. Det hele virker meget uigennemskueligt, men på et eller andet tidspunkt giver det mening. Man kunne også sige, at hele bogen om Afrika, den afrikanske farm, er sådan set aftegningen af storken, fordi der havde hun begivenhederne så meget på afstand, så hun kunne give dem en klar udtryksform. Det er også derfor, man jo kan se, at der ikke tale om dokumentarisk virkelighed, men om en digterisk sandhed. Og historien om storken henviser hun også til flere gange i brevene fra Afrika, hvor hun for eksempel skriver, jeg kan ane storkens kultur, om de tilfælde, hvor hun er i harmoni med sig selv og kommer til udfoldelse som det menneske, hun egentlig er.